234. 235. 아쉬워시. 행이로. 와 행이랑아. 예, 네. 얼마나 오늘 나 아시샤워. Vi under vi kan tage til sjov. Kisah ada cuci mesin asyik ta tak kisah man kisah mau usunga mau fasung. Ya, ta ya kenapa anak ini? Yes, das masih overlapping. Så forresten qissariaram siningaavikkelerpuna tas 20 minut misan qamman pustisak pusinaamattuungittorakki taa 10 minut misan utaqqisarqassu akittis pussi nartuilaartorlu akikku tas pussiaggarnissa 3 minutsinanguppo taa pussiikigin imma 5 minut misan pussoriusu Hej. Kan du sige hej? Hej. Er du sulten? Ja. Hvor vil du gerne spise hen? Jensens bøfhus. Okay. Das slagfim naatsilappu. Jensens bøfhus naatsilappu. Nam wait taman meraagillaat. Qila naatarniku ullak iternisartau ullakersernissaat. Punk. Hvad siger du? Det her. Hvad for nogle spil? Det der. Nå, det kan jeg godt huske. Den er jeg god til. Ja. Det er som om min telefon er ny. Wow. Wow. Jeg fik et shot der. Masak ni chom na kamapu. Tama masak Jensens bøfhus naatsil. Jeg begyndte at spise så meget. Bilder. Hvad? Jeg er også så sulten, at jeg er ved at få ondt i maven. Det har jeg prøvet før. Men har du ikke madpakke med? Jo, men jeg har ikke så meget, jeg kan lide tilbage. Hvad siger du? Jeg kan også bruge min penalhus. Det kunne du også.
Irta. Tas Jensens befusim na sa po. Qasilap po. Ana qasilap no nakit. Masyakinon Asian market, Asian supermarket. Panutsidan almana bisinera su. Ana mamariwa. Ta tasinera kentim menu bisinera su. Ata. Du ha. Hvad skal du have? Blå vand. Okay. Dali. Yes. Porridge blå nem ta sa kami. Ta kaman kiosken bisinera po. Jeg sagde jo det. Yes, ayoko. Skal jeg tage dem? Ja. Dem har Hvad? du vælger bare. Ja. Okay, det er helt. Sidste. Nu er vi kommet hjem. Nu skal vi bare slappe af. Men sigtes aqqissimaruyor pugu. Der var du filmen Aslan isinnarujusugu. Jeg er allerede vant. Tas masak aqqissiullit angerlarsimaruyor pugu. Der unnuusinna am aqqissimarujusu spillangakit filmingakit. Der ullumek vlog intitariqappara. On isinnaasinnasi. Kusi bye bye. Bye bye. Okay, tykus.